Står du midt i et byggeprojekt, eller som håndværker ude hos en kunde, og har du mistanke om, at der er asbest, så kan Miljø & Co hjælpe dig. Vi har nemlig specialiseret os i asbest, og vores uddannede asbestsanitører rykker ud inden for 2 timer i Storkøbenhavn med asbestbilen. Med vores rullende laboratorier kan vi hurtigt og effektivt afklare, om der er asbest eller ej. Så kan du få en afklaring og komme videre. Hvis der konstateres asbest, kan vi i nogle tilfælde udføre asbestsaneringen med det samme. Ved større opgaver kan vi give et uforpligtende tilbud på at få asbesten fjernet ordentligt, professionelt og sikkerhedsmæssigt forsvarligt. Vi har vores eget team af uddannede asbestsanitører, som har stor erfaring med asbestarbejde. Vi går op i transparent og ærlig kommunikation og gør vores bedste for at give dig en tryg oplevelse gennem hele processen. Kontakt os på telefonen eller læs mere på vores hjemmeside.